I de seneste 30 år har der hver onsdag været enkebal på Hotel Phoenix i Thisted. Sommerpatruljen kiggede med i nat. Vi holder enkebal for folk, de kan mødes. Og så når det her enkebal, det er så fordi, hvis de nu skulle blive enke eller skilt senere hen livet, så træner de lidt, de jo. Steder i Danmark, der kører sænkebal. Og i hvert fald det sidste sted, tror jeg nok, der køres midt i ugen en onsdag aften. Hvad er det ellers? Hvad er det for en stemning, der er her, som man måske ikke finder så mange andre steder? Det er lidt en speciel stemning, fordi det er lidt for det voksne publikum. Der blandes både meget voksen publikum og et yngre publikum. Og man har det hyggeligt med hinanden og afslappet. Det er ikke meget fornemt, og det er heller ikke snusket. Og det er sådan en mellemstemning, hvor alle kan være med. Hvad er lige mig? Det er vores ægge. Hvad er det? Katrine! Ulla! Ja. Det er min bedste ven fra Hobro. Det kan du tro. Ham kender også godt. Det er Peter. Kender du alle dem, der kommer? Ja, de fleste sammen gør vi nok gennem årene. Jo, de fleste sammen gør vi. Hvordan er det at sidde her så mange timer hver onsdag? Det er helt sikkert. Det er god og fint. Og det er nummer 47. Vi skal have en pige heroppe, der har nummer 47. Det er enkeltdronningen. Nummer 47. Hvor er hun henne? Kom og danse med dårne. Skal vi give en hånd, og så skal vi have dårne heroppe. Du skal lige have dine blomster og din bamse. Og det er vores guitarist, Per Sørensen, som overrækker dem. Og vi holder en kort pause på 3-4 timer. Det er lidt anderledes, end at bare være på diskotek sammen med unge mennesker og sådan noget, fordi at der er en anderledes stemning, synes jeg. Det er... Der er mere glæde. Nogle gange så kører vi 6 numre lige i rap efter hinanden. Andre gange så laver vi lige en pause. Det er også godt for os, så kan vi lige sådan lige... Hurtigt. Det er heroppe, vi gør det, jo. Det er jo... Ja. Fordi altså normalt ved enkebal, der er det sådan der. 2 numre, pause, og 2 numre, pause. Ja. Sådan er det. Kom så, da. Vi giver dem fandme chokket. Hvor tit kommer du? Hver 14. dag, eller når vi har lyst, så er du måske, der ringer og siger, hvad så, er du klar i aften? Og så er jeg bare klar. Jeg synes bare, det er herligt. Jeg synes, det er herligt. Bare kan komme ud en almindelig dag midt i ugen, og bare kan komme ud og have det skide sjovt med dem, man kender. Og bare få dem. Ja. Jeg har ikke nogen kæreste lige nu, og... Jeg har ikke en kæreste eller noget, nej. Og det har jeg heller ikke lyst til. Goddag. Hold op. Nej, det er ikke det, jeg søger her. Det er for at have det sjovt. Ikke for... Men man behøver ikke at være enke for at komme her. Nej, slet ikke. Der er mange, der kommer, som måske er gift og har fast kæreste, bare for at komme ud og opleve noget sjov og dans. Det er ikke bare for at få noget. Sammen herop. Og så når man kommer herop, så siger man, jamen hej med dig, og hej, og hej, og
Til sidst, der render man sådan, man kender Gud og hver menneske heroppe. Det er sgu herligt at komme herop i stedet for at man kommer ned på de lokale diskoteker der i weekenden. Så mange af dem, det er igen sådan nogle unge nogen, man kan sige, deres, vores børn havde kommet i byen der. Så det her, det er meget skønt. Sango! Det er nok det mest, noget af det mest kulturelle, der sker i Tiste. Hvor langt har du tænkt at blive ved med det? Nå, jeg tager lige 20 år med. I morgen ser Sommerpatruljen nærmere på en ny dille, og det skulle hedde katapultspring.